Det eneste, der ikke er i Greve, det er en ostehandler. Og det er ikke fordi, jeg gerne vil købe ost. Det er bare fordi, at jeg godt kan lide at føle mig bedre end andre mennesker. Og ostehandler, det er det mest øfferen job, jeg overhovedet kan komme i tanke om. Nå, men helt prøv at forestille jer, I var ostehandler. Forestil jer at vågne op hver eneste dag, og så komme i tanke om det. Nej! Så skal jeg ned i hørmeren igen, mand. Nå, men jeg må bare hoppe i bad, og så... Nej, det kan sgu egentlig være ligegyldigt. Fuck det. Det eneste job, jeg kan komme i tanke om, der er mere øfferen end ostehandler, det er ham, der sætter klistermærker på æblerne.